Nå Per, du kan jo se, at jeg har rykket dine køjer ud. Dem du havde gemt lidt væk inde bagved. Ja, det er jeg jo ked af. Ja, det er ikke så godt. Det er jo dem, jeg ikke vil af med. Jo. Ja, du kan jo ikke gå og gemme dem inde bagved. Kunderne skal jo have lov til at se dem jo. Nu kan vi lige fange lidt op, og så kan jeg lige vise, hvad jeg egentlig gerne ville have haft gemt jo. Det er lidt ærgerligt. De er morgenfriske her. Prøv lige at se den her Genrino Tiber. Kanon flot. Det vil du gerne have. Ja, måske. Og så er der en meget, meget fin Sio her. Masser af zoom. Totalt sort. Rigtig flot. Yamotoniski. Og en Tancho her. Ja, det er jo fordi, jeg går og kigger lidt på farver på dem og tegningerne og hvordan de er. Og så er man nødt til at gemme dem et stykke tid for at se, hvordan tegningerne bliver. For eksempel den her Kohago, der vil vi meget gerne have skarp aftegning i hovedet. Og hvis vi kigger på sådan en her som en Tancho Kojago, og den skulle gerne have en plet, og når den vokser, så skulle det gerne komme til at passe. Så det er sådan nogle ting, jeg kigger på. Sådan en her for eksempel fra Aoki, der kigger vi på, om hvordan skældene kommer til at sidde, og især hvordan de vokser. Der er igen en af hans fisk her. De er super flotte. Han laver så mange forskellige og nye varianter hele tiden. Der er rigtig mange. Tjargøjerne her gemmer vi kun på grund af, at det er dem, der er tamme, som folk gerne vil have. Vi kigger på nettegningen, det der hedder Fukurin. Det betyder egentlig net. Og det er og kropsformen også på fisken og sådan noget. Det er rigtig godt. Nå, Per han glæder sig jo rigtig meget til at vise jer dem her frem. Ikke Per? Jo, det gør jeg. Sådan da. Jeg vil gerne vise dem frem, jeg vil ikke af med dem. Det er det. Men kom ned i udstillingen og sving Per til at vise jer hans Cartesina-køjer. Ja. Så bliver han rigtig glad. Ja.